vil den brænde. Ja, skal vi se, om den kan lave ild? Du må ikke putte fingeren derned i, så Hjalmar. Ej, jamen, så skal du holde fingrene væk fra der, hvor den lyser, for hvis den nu sætter ild, den er nok meget varm lige der. Nej, nej, du skal lade den stå. Lad den nu bare være. Jamen, lad den nu stå. Jeg står og filmer. Vi skal sørge for, den er mega lille kugle, så er den bedst. Se. Wow, du gør det lige der. Ja, det er fordi, mega. Man kan have den lille, vildt. Den mindste kugle. Og jeg kan lugte det. Mm-hmm. Skal vi lige have den? Du passer på, at der ikke går ild i dig, ikke? Ja. Jeg prøver bare lige at se, at jeg kan se det tydeligt her. Om vi kan få en rigtig flamme. Vi har vand, så vi kan slukke. Nej, du skal ikke flytte den igen. Prøv lige at gøre det. Ja, du gør det. Men så holder du den der lidt, ikke? Fordi jeg gider ikke stå og filme i mega lang tid, vel? Vi skal lige prøve at se, om vi kan få en rigtig flamme. Så lad være med at flytte den lige nu, ikke, Hjalmar? Ja, det stryger. Fordi nu kan man tydeligt se det på kameraet, nemlig. Ja. Vi har allerede brugt det på to andre. Så man kan faktisk lave ild med den. Men det tager lang tid. Ja, altså lige nu oser den stadigvæk kun, ikke? Mm. Men I kan godt se, at det kan hurtigt brænde noget af, ikke? Det er en dejlig duft. Ja, det lugter dejligt, ja. Det dufter dejligt. Det dufter ligesom dejligt, ja. Det er ligesom det, at hun var til at lægge en lup i det der. Ja, hvis man lægger en lup. Du skal ikke putte fingeren ned i det, hvor der vil hjælpe mig til fingeren. Ja, jamen gider du ikke godt? Det er farligt. Nej, lad være med det. Prøv nu at se. Jeg prøver på at filme det, fordi hvis du putter mere ned i, så bliver den ved med at slukke den, ikke? Og så skal vi filme meget lang tid. Så jeg gider ikke rigtig filme så lang tid. Så nu piller du ikke, vel? Lover du mig det? Vil I gerne brænde noget træstykke af? Ja, jeg vil gerne prøve at se, om den kan lave en flamme. Og så slukker vi den efter. Ja, og så skal du ikke putte fingrene ned i igen, vel? Fordi lige nu er det meget varmt dernede. Forstår du det? Ja. Okay, godt. Den er meget varm nu. Ja. Altså lige nu er der ved at komme ild dernede, ikke? Ja, der er kommet meget. Ja. Brændt, fordi at den sidder skævt. Ja. Er der altså stadig ikke kommet en flamme endnu? Kan jeg bare lade den stå? Fordi du behøver faktisk ikke holde i den. Hvis jeg skygger, Hjalmar, så kan den ikke. Hjalmar. Hvad? Hey. Hvis jeg skygger, så, ja, så kan den du ikke. Faktisk slukke ilden. Det er rigtig smart. Ej, hvor smart, så kan man slukke ild. Ja, men lad være med at gøre det igen, fordi der jeg vil prøve at se, om vi laver en flamme. Der kommer sådan et pink lys, ikke? Jo, det gør det. Der kommer pink lys. Ser det ikke sejt ud? Ja. Pink røg! Okay, jeg har faktisk formået at sætte ild til det. Der gik et øjeblik, Martha. Det er helt vildt. Ja, der kommer pink røg. Ja, altså, hvis Hjalmar ikke hele tiden havde gået og flyttet rundt på det, så tror jeg altså også, at ilden havde været større nu, men altså. Ja, der gløder. Mm. Ja, er der ikke? Så hvis vi havde lagt en lille tørt tør... Hvis jeg lagde, prøv at se, om I kan lægge en lille tørt, tørt hø, måske. For jeg tror faktisk, det er fordi, det er ret fugtigt, det her. Ja. Find noget tørt græs! Du har vist det! Nej, det er ikke tørt. Det er vådt græs, det der. Ja, yes, det er nemlig rigtigt, Edith. Du ved godt, hvad tørt græs er. Ikke mere end det, vel? Fordi vi skal også slukke det igen. Så jeg bare lader den sidde sådan her. Jamen, vent. Nej, ikke mere. Forsøget skal lige være lidt smule kontrolleret. Lad være med at blokere solen. Og så lad være med at tænde ild på en græstørt, og så smide den derover bagefter. Men når vi skal slukke, så vil jeg gerne sætte min skygge, så den slukker. Okay. Altså, der er gløder dernede nu, synes jeg. Der er der rimeligt rødt dernede. Jeg kan ikke kigge, når du har sat den der i det. Jeg kan godt flytte den igen. Skal jeg flytte den? Ja. Jeg tror ikke, jeg går ind af nu. Nu tror jeg ikke, I skal lave om på forsøget igen. Og ja, men du skygger sådan, så jeg ikke rigtig kan filme. Nå. Så kan jeg ikke kigge. Jamen, kan du så ikke sætte dig over ved siden af Martha, og ikke lige foran solen? Godt, yes. Nej, det er ikke fordi, det er så vildt hurtigt, at der kommer et kæmpe bål i haven, vel? Men det er sgu da alligevel ret vildt, at den så hurtigt... den er sgu da ved at lave en god brand der. Se, det er der også blevet brændt. Så det er en god måde at tænde bål op på det der, hva'? Altså, det er virkelig fri for nogen form for arbejde. Det må man nok sige. Alle de andre måder, vi har prøvet på, det var vildt anstrengende. Jeg tror, det er 8 så meget, fordi det ikke er helt tørt. Ja, jeg tror også. Hvis man havde i forvejen lavet en lille bitte forsigt... Ja, nu se, nu brænder de der, synes jeg. Ej, ikke helt.
Hvis man havde lavet sådan en lille forsigtig planlagt lille stak små strå, så havde den næske tændstikker, så man kunne lave en eksplosion. Ja, hvis det havde været næske tændstikker, så ville der have været i det. Meget hurtigere. Meget tæt på. Det er græsset begynder at blive sort i enderne. Ja, du begynder at... Ja. Hvad synes du, er der nogle blå flammer ind imellem der? Jeg håber, den kan tåle meget varme, den der kroppe. Det kan den, mor. Det er sådan en der... Det er Pyrex, ikke? Ja, Pyrex. Ja, så man skal bare, det eneste man skal bruge, det er, at man skal ud på et loppemarked og finde en brugt Pyrex-flaske. Det er flamme, eller er det? Det er det, vi har gjort, og kostet ikke særlig meget. Nu er der faktisk ild dernede, ja. Ja, det er ikke flammer. Jo, der er flammer nu. Jo, det er sgu da flammer, det der. Der er faktisk flammer dernede. Ja. De er blå. Ja. Der er et eller andet træet. Nej, men det betyder, at det er helt rent. De er virkelig, virkelig blå, ja. Det er rigtig sjovt. Eller også er det bare røg. Jeg kan ikke rigtig se. Det ligner vinde. Nej, det er flammer. Nå ja. Der er ild! Det ligner sådan. Ja, det er ild! Det er sådan bare røg. Det er ild. Vi kan også bare brænde alt det her af, så behøver vi ikke bære det ud til haveaffald. Jeg har vel ikke været smart. Jeg har set en video om en, der prøvede at brænde træstue af. Det gik galt, eller? Det tog tre uger. Han brændte og den var ikke engang brændt. Okay. Men det her er jo savet i stykker egentlig. Ja, vi kan da bare hente nogle pølser nu og få ristet dem her over det her. Vi kan også bare sætte pølserne ind der, for der kan ikke jeg tror altså, vi kan gange. Godt tage, kan vi ikke tage Pyrex-flasken fra nu? Nej, det tror jeg slet ikke. Den er stadig i gang. Jeg tror, prøv at fjerne flasken. Det jeg har filmet længe nok, det finder. Så vil jeg bare prøve at se en gang, hvad der sker. Er den varm? Er flasken varm, Martha? Godt, du har handsker på. Jeg kan ikke mærke det. Er det rigtigt? Jamen, lad være! Så gik den faktisk ud. Den gik ud. Der kom en stor flamme op, og så forsvandt det. Okay, nå, fint nok. Jamen, lad være! Jeg prøver at køle af. Ja, hvor du væk? Hvorfor det? Vi er stadig i gang med det. Jeg tror... Se, så kommer den igen. Se, nu kommer den tilbage. Det er altså helt vildt. Lad os bare, den står der. Ja, jeg er bange for, den sprænger. Men nogle gange, så skal vi også kigge. Det gør den så ikke, hvis det er pyret. Lad nu være med at stille dig foran den. Der er kommet ild! Men ikke når vi fjerner den. Når vi fjerner den, så går den ud. Vaseline og noget... Vi er ved at filme det. Okay. Vi har bare... Åh, du har vaseline med ved dig. Ja, det er bare... Vi synes bare noget, der er meget brandfarligt. Jamen, det var nemlig det, jeg skulle det sige til. Det går meget godt med en tot græs, prøv lige at se. Den havde lige flammer lige før. Okay. Men når vi fjerner flasken... Når vi fjerner flasken, så stopper branden. Ja, prøv at se. Men I skal have det været lige spottet der, brandpunktet. Ja. Som det hedder. Ja, det ændrer ikke at dreje den rundt. Men I kan godt se, at den skal altså ikke stilles et eller andet brandfarligt sted ude i haven. Og grund til, at den gør det er, fordi den, altså, er det fordi, den er forstørrelsesglas? Ja, det er bare forstørrelsesglas. Det er bare derfor. Og den er ikke forstørrelsesglas, hvis der er vand, hvis der ikke er vand i, vel? Nej. Så der skal fyldes helt op med vand, som den er der, ikke? Ja. Ellers det er også derfor, den anden gjorde det jo. Ja, ja, det er fordi, du havde fyldt den op med vand. Hvorfor havde vi egentlig den stående derovre? Så kan vi bruge pyret. Jo, fordi lader vi landet til at springe i luften. Ja. Far vil landet til at springe i luften, så satte den ind til vandbeholderen i stedet for. Det havde han ikke lige regnet med. Nej, men det var da meget sjovt alligevel. Den smeltede stort hul i vores vandbeholder. Så her. Kan du være i halvmål? Nu tager vi noget vaseline på. Okay. Du har puttet vaseline på et stykke vat? Ja. Okay. Det tager lidt tid. Nej, det burde ikke så meget altså. Du har lige ramt den med strålen, jo. Det lugter sjovt. Det lugter grimt. Det lugter grimt. Vores hø og brændelugtede pinder. Det lugter dejligt. Jeg har altså ikke fået sat ild til det der græs. Nej, det har vi ikke endnu. Det dufter altså ikke. Det stinker. Det er svært at se, Viber. Jeg kan ikke lige se, hvor brændpunktet er henne. Nej, men du er ved at være der. Der kommer røg fra den det. Der kommer røg fra den, for det gider ikke brænde særlig meget. Er du sikker på, at vaseline kan brænde? Ja, jamen, det var det, vi brugte, da vi lavede den der med strygestålet. Eller hvad fanden det hedder. Åh ja, det kan også stryge. Ja. Altså, vandet forsvinder. Jeg kan ikke se, hvor fint det er. Der. Du skal kigge på der, hvor der er rigtig meget lys, ikke? Det virker altså, som en lygte. Det virker rigtig fint, da vi... Det virker som...
er også en lygte, og det er godt. Fordi så kan vi også se, hvad det er, der sker. Men vi kan ikke se, hvad der er, der sker, fordi det er fugtigt. Lugter i hvert fald grimt. Okay, nu siger jeg også, det lugter grimt. Nu brænder høet også. Nej, der er ikke helt høet. Det prøver på det, ikke? Fordi det blæser sådan. Så hvis vi stillede sådan noget op, så der var helt læ. Jeg synes, vi havde godt sol. Ja, ja det er sådan lidt ujævnt underlag, det her. Det er svært at se, hvor... Nej, der var der gløde. Nej, det var der ikke. Det var godt lyset. Det er svært at få sat hils i sin have. Ja, jeg ved ikke. Vi prøver virkelig hårdt, men... Det gider simpelthen ikke. Så vi kan regne ud, at der er ikke gået ret lang tid efter, man begyndte at kunne lave flydende glas, de har fundet ud af, hov, man kan... Virkelig meget nemmere, end at sidde og knide to pinde imod hinanden. Ja, for fanden. Ja. Men lidt så godt, at brænder du dine fingre. Hvad så? Jeg er ret sikker på. Du skal holde den helt stille. Der. Jeg tror, at finde en brændekant. Ja, jeg skal prøve at få en brænd på. Hey! Der! Der! Åh, oh, der er flammer! Så kommer den, ja. Har du hånden væk? Der er flammer! Hvorfor koncentrerer sådan sig i sådan et lille bitte punkt der? Ja, så skal vi have en tegning. Okay. Kom så. Det gider virkelig ikke. Nu tror jeg ikke, jeg gider filme mere. Nej, så er det ikke.